det hele startede med, at Thomas og Steffen, som er dem, jeg har grillen med, de ville rigtig gerne åbne noget restaurant. Og jeg ville også gerne åbne noget. Og så stak vi så hovederne sammen og snakkede lidt omkring, hvad kunne der være brug for og behov for i København. Og der blev vi enige om, at der var brug for en, en burgerbar, som kunne lave kvalitetsburger, men til betalte priser. Så det var sådan egentlig måden, det hele kom i gang på. Og det er også den måde, vi synes i hvert fald, at grillen differentierer sig på i forhold til de andre burgerbar. Det er, at vi leverer et produkt, som vi selv synes er i samme kvalitet som de andres, men til en meget billigere penge. Jeg føler egentlig, at vi har fået en meget god modtagelse herude på Christianshavn. Der kommer ikke lige så mange, som vi måske gerne vil have, men sådan er det nok altid, tror jeg. Man gerne vil have lidt flere besøgende, men jeg føler egentlig, at vi er blevet okay modtaget. Selvfølgelig har der været nogle udfordringer med beboerne i ejendommen. Sådan er det typisk, når man flytter ind som ny, og der har været lukket, som der var her, inden vi kom ind. Men det er vi kommet meget fint ud af, synes jeg. Vores drøm med grillen-konceptet er helt klart at prøve at tage det så langt, som vi overhovedet kan. Vi vil rigtig gerne til Jylland og åbne butikker derovre. Og måske også Sverige og Tyskland. Og, ja, det må vi se. Men vores drøm er helt klart at prøve at gøre det til en stor kæde.